Wonderful Copenhagen. Sikke et navn, at den her by ikke bare er vores København. Men overborgmestre, de har en vision. Hver en københavner skal være en klon. De borgere er hvad de kan lide. Dem der går på café og i seng klokken 10. De vil så gerne en pæn hovedstad, som snydt ud af næsen på et smart dameblad. Listen af mistænkte er ikke så lang. Der er Frank Ritt, Jens Kramer og Hr. Vejdekam. Der skal udrenses, der skal saneres. København skal fandme normaliseres. Og hvis der var noget, de ikke kunne have, så var det adressen, vi står på i dag. Den passede ikke ind på deres pæne bykort, så de besluttede, at ungerne skulle bort. Væk med koncerter, café og teater. Væk med frirum og mad for en daler. Ungdomshuset skulle være historie. Jens Kramer, han smilte og pudsede sin glorie. Beslutningen blev taget, og årene gik videre, for politikere sad noget før de rider. Ritt, hun kom til at overtage teten, men at finde en køber, det var et problem. For hvem vil købe en tønde med krudt, åbne dåsen med freak og hive en rut? Her var en køber, der ikke var for klog, en fordomsfuld tosse på et kristen korstog. En kirke skulle åbnes i ungernes lokaler. Alle kunne komme og høre hendes taler. Alle var velkomne. Ingen ville blive sendt bort. Kun homoseksuelle og folk for fri abort. Ritt Bjerregaard og Ruth i uskøn alliance levnede ikke en løsning, en chance. Politikerne påstod stadig, at de ville have fred, men det blev mere og mere klart, at det snart ville gå ned. At stoppe konflikten var ikke deres mål. Deres krav var som at hælde benzin på et bål. De sagde, drop jeres forsvar og demonstrationer. I kan få et nyt hus for kun 12 millioner. Men ungerne meldte tilbage, ideen er ydt. I tager vores hus, og vi skal selv købe et nyt. Tror I, vi idioter styrer jeres flip? Sådan spiller klaveret fandme ikke. Ungerne overgiver sig aldrig, det er sådan det er. Hvis I tager vores hus, bliver vi stærkere og flere. Men politikerne fattede ikke et hak, selvom det var bøjet i neon og skåret i pap. Og så kom dagen, hvor slaget skulle stå, hvor magten skulle vise, at den var ovenpå. Fra helikopter i himlen steg de ned. Danmarks elite antiterrorenhed. Ungerne blev fuldstændig fyldt op med gas. Gravkører rykkede ind, smadrede mure som glas. De sagde i pressen, det var en succes, at det tog 5 minutter, og det var så det. Men da vidner påviste, at det tog noget mere, krøb Panse til korset og måtte dementere, så de ændrede historier, og her hvad de sagde, de gentog det senere i flere retssager. Husets beboere sad ikke på deres flade, men forsvarede hver eneste sygebarrikade. De kædesave, vi brugte til at skaffe os adgang, blev tædet med jernrør til kæderne sprang. Alt hvad der kunne kastes på igennem luften, stole og borer og brosten og koste, det var Ragnarok i en røverhule. En kollega blev ramt af en diskokugle. De holdt stand i en time mod lovens vogter. Rimelig godt gået af en beskidt flok punker. Og i Københavns gader blev brosten brudt op. Den storm, som nu fulgte, var ikke til at stoppe. Gaderne brændte i ungerens navn på Vesterbro, Nørrebro og Christianshavn. Mens havde politikerne og smilte så fromme. Det havde vi rigtig nok ikke set komme, for sådan er det med dem. Der er ingen, der har lært dem, hvad der foregår ude i den virkelige verden. Og da kampen for et nyt hus kom i gang, sang de fortsat deres politikersang. Man opnår intet med vold og tvang, selvom det er hvad de selv gør, gang efter gang. Torsdagsdemoer og utallige aktioner brugte alle pansernes kroner, indtil politichefen selv han ringede til Ritt. Hør her, fru bykonge, her går det sgu skidt. De giver ikke op, disse ungdomshustyper. De fortsætter bare, det bliver dyrere og dyrere. Mens vi træsker rundt i røven på dem, rydder 20-bander alle Hellerups hjem. Politichefen kom ned på grædende knæ, giv dem nu det hus, dit stadige fag. Og Ritt indså, at hun intet valg havde. Det var ungdomshus nu, eller evig ballade. Og nu er ungdomshuset tilbage igen. Nyt postnummer, ja, men stadig en pain i røven på alle, der ønsker en stad, som går typer som Rasmus Jarlov glad. Så kære politikere, husk 69, husk jeres mavesår, panik og stress, og tænk jer nu om, når lysten melder sig til at sende bulldozer ud mod Dorteavej. For jer er moralen på historien ret trist. Når I starter krige, er det os, der lærer sidst.